Ellen. Du kan lære at spille en sang, jeg har lavet. Jeg vil godt finde ud af. Det hedder Den magt, som hun aldrig får smagt. Og der er sådan lige nogle grundting i den. Altså udover akkorder. Så starter du her med en D. Starter du der. Og så gør du den i noget 6/8-agtigt. Sådan her. Det er rytmen. Og så kommer der et lille rul på den. Det her. Så bruger du din pegefinger i det. Så gør du sådan her. Så slipper du lige en gang imellem. Okay? Og så kommer der lige et lille nedgang. Og den kører sådan her. Og så med rul, så kommer den her. Den går lige op i G, ja. Så kan du variere den med at køre den nedenunder. Det gør du som du vil. Og så kommer første vers. Det er du ved at være klar til nu. Hun er helt ude af takt. Hun hører ikke, hvad der bliver sagt. Hun spiser vegetarmad, som jeg aldrig får smagt. Ja, og så gik den jo op her. Hun spiser vegetarmad. Og der kører du op i en G. Og så laver du sådan. Og så tager du lige de to øverste strenge her. Og så kører du ned igen der. I den der C, der ligger nedenunder. Så det er sådan. Det er sådan, jeg kan få det med. Prøv det igen. Sådan, ikke? Så vi starter lige første vers. Hun er helt ude af takt. Hun hører ikke, hvad der bliver sagt. Hun spiser vegetarmad, som jeg aldrig får smagt. Og hvor hun dog viser foragt, fordi hun hader al magt. Den magt, som hun aldrig får smagt. Den magt, det var en h-mol, som hun aldrig får smagt. Og jeg vil sange og protest, de skal i mine ører. De er dårligt skrevet, og som ingen gider høre. Og det er jo lidt grotesk, for når hun tror, der er en sag, så fortsætter alle deres dag. Ja, så fortsætter alle deres dag. Okay, det var omkvædet. Den kommer her. Den starter i en D. Og hendes sange om protest. Og så gør den op i en H-mol. De skærer i mine ører. Så går den i en G. De er dårligt skrevet, og som ingen gider høre. Og det er jo lidt grotesk. Og så en smøg, for når hun tror, hun har en sag. Og så en G, så fortsætter alle. Det er en A, den der, den kan du tage herop. Eller dernede. Så fortsætter alle deres dag. Ja, så fortsætter alle deres dag. Og så videre, ikke? Okay. Så har vi andet vers. Den kommer her. Demonstrativt budskab af luft. Hun sætter krav uden fornuft. Med en logik, som hun vist aldrig fik. Og det er uden kompromis. Ikke en meter vil hun give. Så det er sagt.
så fortsætter alle deres dag. Ja, så fortsætter alle deres dag. Der lavede en lille fejl. Kunne du se det? Nå. Så kommer der B-stykket, eller C-stykket, eller hvad fanden du vil kalde det. Teenage kommer lidt i vejen her. Den starter af en fis, og så er det i og for sig bare en rundgang, der kører fis, altså fis-mol, G, D, A, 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 om du vil. Det må du selv om. Det kommer her. Og giv ikke andre skylde for dit eget mindre værd. Jeg påstår, at kun du kan se kejserens klær. Vi er for længst kommet videre. Du står alene på din scene. Som en landsby tosse er du alene om at mene. Så lille bin uden noget sted at stå. Dine patter slasker, tag din BH på. For 60'erne er over, og du har mistet overblikket. Brænd din guitar og tag ud og bliv plikket. For der vil altid være en katastrofe lige om hjørnet som lurer. Og der vil altid være bitre kvinder som er sure. Og på toppen af fødekæden kan du danse på mit skød. For den ene mands død er den anden mands brød. Og så kommer den lige til allersidst, kører den i H-mol. Og en sange om protest. Ved det, de skær. En sange om protest. De skær i mine ører med G. De er dårligt skrevet. Og som ingen gider høre. Og så i det. Og det er jo lidt groteskt. For nogen tror, hun har en sag. Så fortsætter alle. Ja, så fortsætter alle. Så fortsætter alle deres dag. Så, jeps. Jeg håber, det er brugbart. Det der. Det kan man godt komme udenom. Man kan godt spille den. Man kan spille den meget simpelt. Hun er helt ude af takt. Hun hører ikke, hvad der bliver sagt. Hun spiser vegetarmad, som jeg aldrig får smagt. Og hvor hun dog viser. Men det er kedeligt. Det er derfor, jeg gør det andet. Nå. Men skriv, hvis der er noget.